Hola! Hej, jeg hedder Andrea, og jeg underviser normalt på Planum. En hel masse, og jeg er ved at blive sådan helt skør i hovedet nu af ikke at kunne danse. Så derfor så har jeg tænkt mig at danse lidt med jer her igennem. Jeg har lavet en koreografi til jer, som er dancehall-inspireret og sådan rigtig glad dans. Det er noget, der får mig til at føle mig lidt bedre tilpas, sådan, mens jeg bare er derhjemme. Det er en koreografi, som jeg kunne finde på at undervise i den time, jeg normalt har på Planum, som hedder Dancehall Vibes. Og som sagt, så er mega glad, det er mega på, og jeg håber bare virkelig meget, at I har lyst til at have en lille dancehall fest med mig. Det kommer til at være bygget op som en almindelig time, det vil sige, at vi kommer til at starte med noget opvarmning, og så kommer vi til at bygge koreografien op stille og roligt, tage den lidt til musik, og til sidst så går vi bare fuld dag. Det vil sige, at hvis man allerede er varm, så kan man bare spole lidt frem i videoen, så kommer det til at stå lige hernede, hvor langt du skal spole frem for bare lige at springe opvarmningen over. Men lad os lige komme i gang. Vi starter lige med at løbe lidt på sted. Og vi skal hoppe fra side til side. Ja. I kinda got it. All the way facts. Tiny James Harden hit her with a step back. Strike out the took a nigga to bring a Hardaway back. It was Hardaway back. Niggas harder hate, hate. Niggas harder hate back. New bitch, new flows. Nigga harder made that. Hardaway black like Sudan in the summer. 100 bands in the belt. I ain't dancing for nothing. I got hands on the button. Nigga push me. Land in the land of my ancestry. Got the sand in my hand and the beach next to me. Nigga please step to me. Hit the sun. These niggas at the one. These niggas at the cut sign off like a V-sectomy. When the beat get to me, nigga reset. Shorty at your party, she was almost like purified water, rarefied air. I could die in her arms to be mummified there. Verify facts when I speak them. You should peep them. Certified packs when I teeth them. Hvis man kender mig, så ved man, det går hurtigt nu. Silent.
time chase, baby, run, run. Don't give my love to no one. Turn the bad belly when she get. Oh, roll up. You gotta try, try, she not forget. Hele vejen op. No, no forgiveness. So, Vi rundt med skuldrene to gange, hver anden, så dropper vi ned. I just wanna get behind you on the dance floor. Then I take you back to the back of the dance club. Handsome, always call me handsome. Then I hand rub, throw tantrums. If you leave me acid, Lord, no lie. Why is our tempo? Just try to supply, gonna be good. Thank you, I need care, but I'm endo. Rip good, but I think you're my asshole. Fuck me good, then I fuck so long that the moon and the sun's true position is sick cold. And I roll it over, I call it a pickle. I'm on top, I don't like mind to switch rooks. Next morning when we leave, you can switch clothes. Pissed off, you ain't get my number when I hit though. Real nice with the words, but I mean with a nice stroke. And I kind of bite off, I hope. Bad belly when she get. You gotta try, try, she ain't no forgiveness. Go once, I mean why? No, no forgiveness. So ask him. To the left, to the left. Wanna take a real life reset. Skip. She said I don't want no effect. Skip. Talk to that soon. Lad os lige høre sangen en gang. Sangen den er fuld dag. Ingen undskyldninger, kun fuld dag. Sådan her. Aha. Suzuki no be jinjang. Jetiri no be lukenga. You know me, I know the pretender. From start of the week to the weekend. I know they have four corner. Footwork like Pogba. If you get the mic, don't turn. To get a yacht, dun, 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 like. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Jealousy. Det var sangen. Jeg håber, I kan fornemme, hvor jeg vil hen. Jeg håber, I kan fornemme, sådan, hvilket vibe vi skal over i. Den skal være ægte glad, og I må gøre det til lige præcis det, I har lyst til. Det skal være rigtig sjovt at danse, og især lige nu. Selve koreografien, den starter på en 8'er, så vi står, hvordan I har lyst til. I må godt stå og være mega drama og vende væk. I må også gerne stå og kigge ned. Men vores 8'er, det skal være den, hvor vi ligesom tiltrækker os noget opmærksomhed. Så der kommer til at være sådan en høj klap på 8. I kan vælge at ramme klappet ved decideret klap. I kan vælge at ramme det ved at lave en booty pop. I kan vælge at ramme det ved at kigge og få noget opmærksomhed på 8'eren. Jeg kommer nok til at kigge ned og så kigge op på 8. Sådan siger 5, 6, 7, 8. Direkte efter 8'eren, så skal vi op på en år. Så på år, der trækker vi armene herop. Det er meningen, at albuerne de skal søge tilbage, og brystet skal søge frem. Vi skal nemlig lave sådan en cirkel med brystet 4 gange. Og mens vi gør det, så skal vi presse armene frem. Så når vi presser brystet tilbage, så presser vi armene frem. Shum. Shum. Det vil sige, fra siden af ser det sådan her ud. Og 1, 2, 3, 4. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken vej I gør det. Hvis I har det fedest med den her vej, så gør I det. Hvis I har det fedest med den her vej, så gør I det. Jeg vil bare gerne have, at det skal være stort. Så gør den side, du har det allerbedst med. Så vi kommer op på og. 1, 2, 3, 4. Nu tager vi hænderne ned på hoften og drejer hoften rundt på 5, 6, 7, 8. Når I laver den her wine, shum, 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 så må jeg rigtig gerne tænke ved, at der skal være et bestemt sted, hvor den ligesom bliver pisket, altså hvor den får sådan et ekstra smæk. Så for mig så er det her tilbage i højre hjørne, shum, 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 så jeg giver lidt ekstra vægt den vej hver evig eneste gang, vi drøver der. Så forfra, vi kommer til at kigge op på 5, 6, 7, 8 og 1, 2, 3, 4, ned på 5, 6, 7, 8. Nu skal vi træde ud på venstre ben og lave sådan et dobbeltstep.
Når vi gør det her, så skal vi tænke på at løfte i hoften. Så det vil sige, at man løfter sådan hele måsen og hele hoften i venstre side. Den skal sige step, step, træd frem på halen, samle ind, gør det samme på højre ben, frem, tilbage. Der er to versioner af det her step med i koreografien. Det første, det er den her. Den anden version, det er, hvor vi sådan falder ned og bliver sådan lidt mere skumle at se på. Så her skal vores skuldre ind arbejde, og overkroppen skal falde ned over benene. Så i den første her, så vil jeg gerne tænke ved sådan at trække rumpen en lille smule op. Ligesom hvis vi har sådan en elastik heromme, der går fra skuldrene og ned til lænden. Og så træder vi ud, ud, frem, ud, ud, frem, falder ned. Hey, hey. Herfra så træder vi ud på vores venstre ben. Trækker albuerne op, så det skal ligesom være albuerne, der tegner mønstret i den her bevægelse. Det vil sige, at hænderne er bare fyldt ind på kroppen. Tag en stor cirkel med albuerne for at sige roll, roll. Herfra træder vi frem på venstre ben og siger shu. Mens vi træder frem, så skal vores knæ shup, søge væk fra hinanden. Så det vil sige, at vi træder frem på venstre ben. Vores højre ben får vægten op på forfoden. Shup. Så vi kan dreje knæet uden at lave et eller andet. Vi ikke skal med det. Så forfra. 5, 6, 7, 8. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 og 2, 3 og 4. Frem på 5, 6, 7, 8. Og ud. 2, 3, 4. Frem på 5. Når vi laver den her femmer, så skal vi tage armene op og placere her. Så min arm skal være sådan, ikke pæne 90 graders arme, men en lille smule nede, fordi det er sådan et nydetrin, så det er sådan en hyggelig. Vores knæ skal nemlig se ud fire gange nu, så den siger 5, bøjer ind på og 6, og 7, og 8. Det vil sige, hver gang jeg har en og-takt, og hey, og hey, og hey, så skal mine knæ være inde og være mod hinanden. Hver gang vi har en hel takt, så skal mine knæ søge væk fra hinanden. Hey, hey, hey. Armene, de skal hygge sig og dreje rundt med benet. Så 5, 6, 7, 8. Herfra så træder jeg frem på mit venstre ben, ligesom jeg tænker, jeg skal rette op. Så jeg står med siden til, retter op, knækker i mit højre ben, træder, knækker i mit venstre ben. Så det er et trin, der skal have en reaktion, hver gang vi træder. Det vil sige, at vi kommer til at træde på venstre, knækker op på højre, træder på højre, knækker op på venstre. Mens vi gør det her, så giver vi lidt ekstra med vores arme. Så træk højre op, træk venstre op. Nice. Fra toppen igen. 5, 6, 7, 8 og 1, 2, 3, 4, ned på 5, 6, 7, 8, ud på 1 og 2, 3 og 4, ned på 5, 6, 7, 8 og 1, 2, 3, 4, frem på 5, 6, 7, 8, træd på 1 og 2 og. Det sidste, vi lige skal have med her, inden vi skal gøre det med musik, det er, at vi skal sige træd på venstre ben igen og sige dom, dom, dom. Når vi gør det her, så skal vi tænke, at vores bryst skal søge nedad. Så ikke don, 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 men bom, bom, bom. Så brystet skal nedad, vægten skal nedad. Det vil sige, at vi siger hey, hey, hey. Mens vi laver den her, så vil vi gerne gå lidt ned i niveau. Så sørg for at starte oppe og have lidt at give jer i benene. Så siger den træk højre arm op for at sige før rundt. Trækker numsen med bagom og siger ha, ha. Det her, det kommer på sådan brrr. De råber et eller andet på et sprog, jeg ikke fatter en skid af. Men jeg har fundet frem til, at det betyder sådan, roger that. Så vi skal bare vise, ta ta, I got this. Musik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha. Suzuki no Bijin Chang. Og 5. Jeteri no Bilu Kang. You know, hey. You're not a pretender. Hey. From start of the week to the weekend. I know they have four corners. Hey. Footwork like Paul Wong. If you get the mic, don't me. I want to get the yacht, don't like that. Jeg håber, I stadigvæk er med. Jeg håber, I er klar til del 2, ellers så kan I jo altid lige spole tilbage. Det er The Gift of YouTube.
Vi kommer til at stå her. Det næste, der sker, det er, at vi skal træde frem på venstre ben. Når vi træder frem, så skal vi gå ned i knæene. Og det vil sige, at vi skal synge ned af hver evig eneste gang, vi træder med en fod. Vi kommer til at lave den først med venstre ben og så med højre. Når vi laver den her, så skal vi sørge for at have vægten frem på forfoden. Fordi vi vil gerne ud og twiste. Shum, sha, shum, sha. Armene siger højre hånd ned for at søge op. Venstre hånd over hovedet. Sha, sha. Herefter så skal vi fange et eller andet herom. Vi skal sådan føle, at vi har fat i et kosteskaft, eller et eller andet, man træner med. I don't do that. Men vi skal svinge det frem, så vores knytnæver skal ligesom følges ad hele vejen frem. Svinge rundt om hovedet for at lande ind her. Trækker tilbage rundt om hovedet, og så laver vi sådan en lasso. Shum, shum. To gange, mens vi træder på højre ben. Når vi træder her på højre ben, så skal vi træde rundt og dreje rundt om os selv. Det gør ikke noget, hvis vi ikke sådan når hele vejen rundt. For det næste, der sker, det er, at vi retter op her og laver en body roll. Det vil sige, vi kom fra hey, hey, ud på 1, 2, 3, 4, hen på 5, 6, sving på 7, 8, 1, 2. Det næste, der sker, det er, at vi skal skubbe med vores venstre ben, som siger shum, shum. Så der er to af dem her, de må rigtig gerne se flydende ud. Hey, hey. Takten er 1, 2 og 3, 4. Den sidste body roll her, den går helt ned i benet. Og løfter knæet, løfter, løfter, løfter. Mens vi løfter benene her, så skal vores hænder være med. Hænderne siger a, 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 a. Så vi siger hey, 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 hey. For at gøre den lidt mere levende end det her, så prøver jeg at lave en body roll hver gang. Shum, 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 sha. Og I skal bare sige no. Fra toppen. 5, 6, 7, 8 og 1, 2, 3. Kom ned. 5, 6, 7, 8. Tik, tik, hey. Tik, tik, hey. Shum, shum. Og 1, 2, 3. 4 frem på 5, hyg, 6, 7, 8, 1, og 2, og dum, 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 og shup. Hey, hey, og 1, 2, 3, 4 frem på 5, rundt på 6, 3, 7, 8, ud på 1, 2, og 3, 4, og 5, 6, 7. Otte. Lad os lige gøre det til musik også. Helt fra toppen. 5, 6, 7. Suzuki no Bijinjang. JTR no Bilukenga. You know me, another pretender. From start of the week to the weekend. I know they have four corner. Footwork like Pogba. If you get the mic, don't turn to me. I want to get a yacht, don't like that. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold. Jeg håber, I stadigvæk er klar. Og jeg håber, I er klar på at gå lidt videre. Fordi at det skal vi. Vi kommer til at... vi lige endte her. Vi har lige lavet vores dobbelt. Så skal vi træde til siden. Så det venstre ben, I allerede har løftet, det skal I bare træde ud til siden. Når I træder her, så skal I læne jeres overkrop en lille smule tilbage. Mens vi gør det, så skal vi også den føre an med højre hånd. Så ligesom om man var ude og gå tur med en vild irriterende hund. Sådan en kender jeg. Så går vi til siden. Shup. Hey. Shup. Hey. Tænk, at hver gang vi træder på benet, så vil vi gerne søge en lille smule ned i knæene. Så vi står her. Vi har lavet enkelt, enkelt, dobbelt. Så siger vi til siden, samle, til siden, samle. Hvis man føler for at være lidt mere afro, så laver man bare dobbelt tempo på knæene. Og sådan lidt jelly leg. Slap af, hey, slap af, hey. Herfra så træder vi ud på vores venstre ben. Og så skal vi lave en wind. En wind, der går ned. En wind, der går op. Og løfter højre ben. Mens vi laver den her wind, shum, sha, shum, sha. Så skal vi lave arme fra det dancehall-step, der hedder Versatile. Så vi skal op,
med armene. Min venstre hånd er inderst. Det er ligegyldigt, hvilken man gør det med. Men lige nu er min venstre hånd inderst. Jeg drejer rundt om hinanden. Jeg skal tænke på at presse albuerne sammen. Så træk venstre inderst. Pres albuerne sammen. Søg rundt om hinanden med armene for at gå ned. Og venstre inderst. Rundt. Ned. Og shu. Og så. Og shu. Vi kan også gøre det modsat. Shu. Højre inderst. Og shu. Og ha. Hvis højre inderst, så siger den hey. Rundt. Ned. Træk højre inderst. Shu. Ja. Vælg den side, der fungerer bedst for jer. Man må også godt skifte lidt undervejs. Fordi vi skal gøre det her, imens vi træder rundt. Wine. Wine. Op. Det vil sige, vi kommer herfra. Træder til siden på 1, 2, 3, 4. Træder ud og laver en versatile. 6, 7. Løft højre. Vi gør det lige helt fra starten. Så langsomt. 5, 6, 7, 8. Og 1, 2, 3, 4. Ned på 5, 6, 7. Ud. Dobbelt. Dobbelt. Og ned. Og ned. Og ud. Roll. Roll. Træd frem. Tik. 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 Hey. Knæk. Hey. Knæk. Boom. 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 Sha. What? Og 4. 1, 2, 3, 4. Frem på 5. 6. Rundt på 7. 8. Ud på 1. 2. Og 3, 4, og 5, og 6, og 7, og 8, ud på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herfra, så skal vi træde ned på vores højre ben. Vi skal gå til siden, gå bagved, gå til siden og samle. Mens vi laver det her, så prøver vi at sådan tilføje lidt ekstra med vores skuldre. Så tænk, at skuldrene de følges ad. Det vil sige, at hver gang vi tager den ene skulder frem, så ryger den anden automatisk tilbage. Så de følges ad. Vi står her, presser vores hånd. Hvad er det venstre? Venstre skulder frem. 1, skifter 2, 3, sammen. Det må rigtig gerne bare være sådan en hyggetrin. Så ikke tænk for meget over den. Nyd den. Det aller sidste, der sker, det er, at vi skal træde ud på vores venstre ben. Men vi sådan trækker vores hånd. Vores hånd skal sætte fart på, fordi vi skal dreje rundt. Så den siger, shu, svinger op. Når vi svinger op, så skal vi både svinge højre ben op, og vi skal også svinge højre arm sådan hen over hovedet. Armen den skal sådan have sådan en lasso feel, og det vil sige, at vi skal spænde i vores overarm, men vi skal have sådan en helt dødvægt på underarmen. Sha. Så vi kommer til at sige 5, sving på 6, 7 og 8. Så når vi har svinget op her, så siger den, træd på højre på 7, træd på venstre på og, træd på højre igen på 8, og på den sidste 8 her, så trækker vi højre arm oppefra og siger, whip. Vi skal føle, at vi ligesom rammer et eller andet dernede, sådan cirka vandret. Så vi er her, går til siden, 1, 2, 3, 4, versatile. 6, 7, løft på 8, gå til siden, bagved, til siden, samle, træk rundt, sving, step, step, shoo. Og det var det. Nu er I færdige. Nu har I lært det hele. Hvis I stadigvæk er her, så pissegodt arbejde. Jeg ved godt, at det er gået en lille smule hurtigt måske, men det er jo det, der er så mega fedt ved det her. Det er, at I bare kan spole tilbage, og I kan se det igen, hvis jeg har brug for det. Nu vil jeg gerne vise det hele til musik. Jeg må meget gerne markere med, og husk, det er ikke meningen, man skal kunne det lige nu. Man skal gerne nå det et par gange. Marker den med mig. 5, 6, 7. Suzuki Nubi Jinjang. Jetiri Nubi Lukenga. You know me, I know the pretender. From start to the week to the weekend. I know they have four corner. Footwork like power. If you get the mic, don't, yeah, I want to get the yacht, don't, like that. Sheep don't run with lion, snake don't swing with monkey. I can't talk for too long, got too much gold to try on. Sheep don't run with lion, snake don't swing with monkey. I can't talk for too long, got too much gold to try on.
er nået så langt her, så går jeg ud fra, at du har rimelig godt styr på i hvert fald skelettet. Ellers kan du altid søge tilbage i videoen, se det igen. Jeg kunne godt tænke mig lige at gennemgå det helt fra starten, langsomt, og med nogle flere detaljer, og endnu flere af mine dårlige eksempler på, hvordan det skal føles, og hvordan det skal se ud. Vi starter på 8'eren. Husk, at det er jeres. Altså, det allerførste move, det er sådan jeres måde at få noget power på den her koreografi. For mig, så er det der klap, det der, hvor boom, den sætter gang i det hele. Så tænk, at det må godt være overdrevet, det må godt være grimt, det må godt være alle hende her. Det må være lige præcis, hvad I føler, det skal være. Så kæmpe stor reaktion på 8. 5, 6, 7. Boom! Når I trækker brystet op her, så sørg for at være oppe på. Og det går ninja hurtigt. Det går latterligt hurtigt. Så vi siger 8. Og brystet. 7, 7, 7, 7. Når I laver det her bryst, så husk, I må lave det til lige præcis den side, I har det bedst med. Jeg vil rigtig gerne have det stort. Og I må gerne føle, at resten af kroppen ligesom interagerer, at resten af kroppen er der også, den er med. Det behøver ikke at være helt stift oppe i brystet. Men tænk på, at vi har fokus på brystet i de første fire, og så har vi fokus på hoften i de næste fire. Det betyder ikke, at min overkrop ikke må lave noget. Det betyder ikke, at mine ben ikke må lave noget. I må rigtig gerne lege med den her. Så vi kommer op på og 1, 2, 3, 4, ned på 5, 6, 7, 8. Nu trækker vi op i elastikken her. Fra lænden op til rygbladene, siger løft i hoften, sha, ind, løft i hoften, sha, ind. Herfra, så glider vi ned over os selv, og så trækker vi ligesom venstre skulder med ind. Så når vi træder ud på venstre fod, så tager vi venstre skulder med ind. Det her er også et af de steder, hvor skuldrene rigtig gerne må følges ad. Så sha, sha, tik, tik, ha, tik, tik, ha. Herfra, så træder vi ud på vores venstre fod. Jeg gør egentlig det, at jeg står herinde, presser vægten ned på min højre, mens jeg træder ud. Og den må godt have sådan lidt ekstra gas på armene, så de hitter her og kører langsomt. Så ud, to, ned, ned, træd ud på fem. Det må godt være sådan, føles lidt ratchet, så I må gerne tænke, at den siger smæk. Jeg trækker mit booty op, seks, syv, 8. Herfra siger jeg op, bounce, op, bounce. Så træd, hey, træd, hey. Lidt inspireret det her trin. Woom, ka, for at sige hey, hey, hey. Har man lyst til at sætte arme på det her, så må man selvfølgelig gerne. Boom, boom, boom. Hvad ved jeg? Et eller andet. Det eneste, der er vigtigt for mig, det er, at vægten søger nedad. Hvis man har lyst til at bruge sit numse, fyr den af. Dang, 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 så siger den, shum, ha, og, når vi kommer herfra, så skal I tænke, at armen, den kører rundt, lige så snart den kommer hertil, ud fra bootyen, så skubber den bootyen med, når den er gemt, så siger den modsatte arm ud, og kom ind. Når vi laver den her, så må det gerne føles lidt som sådan en wave, den behøver ikke at være helt stiv, den må rigtig gerne sige, sha, sha. Så lidt blød, lidt blød. Det vil sige, at albuen søger lidt op, lidt op. Ha, ha. Vi er her. Bum, bum, bum. Og shu. Ha, ha. Herfra, så siger den, søg ned. Jeres hånd, det er sådan det stabile, mega hissige punkt. Så jeres hånd vil gerne fange det samme mængde lys hele tiden. Det vil sige, at jeg vil ikke så gerne lave sådan en hånd. Eller sådan en hånd. Min hånd er flad på kroppen. 2, rundt om hovedet, 3, 4, her er min højre hånd helt gemt, og så kommer den op bag ved mig, og tager ved her. Når vi laver det her billede, så skal vi gerne kunne se rigtig tydeligt, at knytnæverne ligesom er ud fra hinanden, svinger bag om hovedet, for at sige lasso, lasso. Når jeg laver den her lasso, lasso ting, så trækker jeg hoften med op, så vi skal have den der elastik til igen at arbejde for os. I vores ryg. Shum, shum. Helt fra toppen. 5, 6, 7, 8. Og 1, 2, 3. Leg med det. Kom ned. Boom, boom. Løft hoften. Tik, tik. Tik, tik. Kom ned. Brug skuldrene. Og op.
Sha, sha, ratchet, blæh. 2, 3, 4, hey, knæk, boom, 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 og shoo. Ha, ha, woom. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Her der har vi mulighed for at rette op på en arm. Shoo. Jeg vil rigtig gerne have, at overkroppen søger en lille smule frem for at søge tilbage, så vi får så stor en bevægelse som muligt. Så tænk, at waven den starter ikke tilbage, den starter frem på og. Så og, woom, og, woom, og, sha, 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 sha. Når vi laver den her, så vil vi gerne have, at det bliver sådan et forklarende step. Så den er ikke kæmpe stor, men albuerne bliver ligesom inde ved kroppen og siger a, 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 a. Herefter træder vi ud, kommer ind, ud, kommer ind. Jo mere tilbagelænet den her kan blive, jo federe synes jeg personligt, det ser ud. Jeg må rigtig gerne søge tilbage med overkroppen. For at sige ud, ned, ud og op. Så vores hofte er vigtig her. Vi skal whine, imens vi laver det her trin. Så ud, to, tre, fire. Herefter søger vi til siden. Husk, at skulderen skal presse frem, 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 hen. Hvad I gør med armene og kroppen ud over det her skulder. Totalt med op til jer. Hygge, hygge, hygge. Samle for at sige træk. Sving. Den kan godt være lidt tricky, den her med armen. Fordi vi vil gerne søge helt op ved siden af hovedet med overarmen. Og så vil vi som sagt gerne have, at vores underarm den sådan er jamen, nærmest stødvægt. Den skal virkelig føles slap. Shum, sha. Højre, venstre, huh. Så samme som den her, vi svinger rundt, så skal det sidste whip også være med en løs arm. Fordi hvis jeg spænder i armen, så ser det specielt ud. Jeg skal have en løs arm helt op fra skulderen, og så skal jeg bare ramme det her punkt, som ligger vandret, og så trække den langsomt og dramatisk op. Så herfra, hey, hey, siger vi til siden, til siden, op, op, løft. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 7. Yes! Vi er klar. Vi skal gøre det til musik fuld dag et par gange. Suzuki no Bijin Jang. Yeteri no Bilu Kang. You know me, I know the pretender. From start of the week to the weekend. I know they have four corner. Footwork like power. If you get the mic, don't get out, dun, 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 dun. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Lad os lige markere den. Den sidste gang. 5, 6, 7, 8, 9. Suzuki no Bijin Jang. Jeteri no Bilu Kang. You know me, I know the pretender. From start of the week to the weekend. I know they have four corner. Footwork like power. If you get the mic, don't me. I want to get the yacht, don't like. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Jeg hæver! Let's go! Fuld dag! 2, 3, 4, 5, 6, 7, hey! Suzuki no Bijin Jang. Jeteri no Bilu Kang. You know me, I know the pretender. From start of the week to the weekend. I know they have four corner. Footwork like power. If you get the mic, don't me. I want to get the yacht done. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. Can't talk for too long. Hey. Got too much gold to try on. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. Hey. I can't talk for too long. Shoot. Got too much gold to try on. Ja. Let me go. En sidste gang. Os to sammen. 5, 6.
Aha. Suzuki no be jinjeng. Jetiri no be lukeng. You know me, I know the pretender. From start of the week to the weekend. I know the eye for corner. Footwork like Pogba. If you get a my tongue, tongue, tongue me, I want to get a your dun, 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 dun. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Sheep don't run with lion. Snake don't swing with monkey. I can't talk for too long. Got too much gold to try on. Jealousy. Tusind tak, fordi at I var med i dag. Jeg håber, at det har været sjovt. Jeg håber, at I har lært noget. Jeg håber, at I synes, det har været okay. Selvom at det er sådan en totalt mærkelig omstændighed, og jeg meget hellere vil være sammen med jer i virkeligheden. Så jeg håber virkelig, virkelig også, at vi snart ses ude i virkeligheden, og at vi gerne vil give hinanden krammer. Er jeg ikke sød? I beg me then talk, we go give them the action. I be the grandmaster, salute the commander.